Velkommen til Se Hjort, Chart og Tanker. Men først og ikke mindst, samt for god ordens skyld, en lille disclaimer. Oplysningerne her er udelukkende et udtryk for mine tanker. Under ingen omstændigheder repræsenterer mine udtalelser her en anbefaling om at købe eller sælge værdipapirer eller foretage nogen anden form for investering. Du er ansvarlig for din egen due diligence. For at opsummere, jeg giver ikke investeringsrådgivning, ej heller løfte om, at oplysninger heri vil føre til en fortjeneste, tab eller andet resultat. Lad os tage fat. Vi starter her med at kaste et blik på GenMap, og vi er gået lidt tilbage i tid. Vi er faktisk gået tilbage til for præcist nærmest et år siden, hvor vi jo fik os en gevaldig tur ned ad bakken herfra, og så gik det ellers babu-babu derudad indtil her den 1.7.2010, hvor vi ramte bunden med en low på 40,30 kr. Og så, ja, kom der jo en nyhed, efter børsen havde lukket, og så startede vi festen oppe i 67,90 kr. Det vi lige kigger lidt på, det er det hul her, og man tager denne her candle, og så ser vi, hvor lukkede den henne. Den lukkede i 43,45 kr. Det er close. Og så tager vi denne her. Åbningen på denne her hed så 42 kr. Og imellem de to kroppe har vi jo så et pænt lille hul, et vindue, så at sige, eller et gap. Vi har nogle tails på og noget horn på her. Men ellers et pæn vindue, lidt forstyrret af noget handel ned og noget handel op, og så ned og sætte sin low. Og så går vi så frem i tiden til i dag. Det her, det er 3 måneder, I ser på, og det er daily chart. Og lad os se lidt på, hvad siger kursen så her i dag. Sådan her, babu babu, ned 42,06 kr. Det er da næsten lige i øjet. Og luk, den hedder så 43,91 kr. Kigger vi ned på vores RSI, så kan vi se, at instrumentet har bevæget sig rundt i det, man kalder et oversolgt område temmelig længe, faktisk helt her. Og så brød den ellers ned. Det her, det kalder man embedded. Det vil sige, at der er faktisk ikke nogen købsignaler, selvom den er i oversolgt. Man er nødt til at vente på, at RSI'en den går op, og normalt så vil man først handle, når den byder 30. Kigger vi så op på MACD'en, jamen så kan vi se, at histogrammet er dog i det mindste stigende, men der er ikke noget som helst cross på, når vi kigger på de her signallinjerne. Det ville kræve, at vi fik, ligesom vi har her tilbage, den mørkegrå sorte op igennem den røde, og vi havde histogrammet op over zero line. Her har jeg så valgt at bevæge mig fra NP Investors hjemmeside ud i et paint program, og jeg har lagt et års daily handel ind på, og så har jeg lagt denne her ind på, og ja, det er udlånte aktier, og så kan vi jo så se herfra. Der har vi så en stigning, og så kan man jo gå hen, og så kan man prøve at sammenligne det med kursudviklingen inden for samme periode. Og så er det store spørgsmål jo så, jamen kan man spore, kan man finde ud af, hvem er det egentlig? Et, der har lånt aktierne, og to, der har solgt dem ude i markedet, og ja, det kan man rent faktisk, fordi lige præcis i den periode er der et par mælerhuse, der skiller så ud på samme måde, som man har oplevet det i blandt andet Pandora og Vestas. Zoomer vi ind på chartet her, og så bare nøjes med lige at tage det her område. I kan se, at jeg har lavet nogle horisontale linjer her først. Denne her lidt kraftige, det er nede på bunden af den candle her, som hedder 40,30. Så har vi så vores gap her med 42,43,45. Og så kan vi jo se herovre, hvordan halen den blæste ned og var lige nede og tagge her. På chartet har jeg lagt en trekant ind, en descending
triangle, og vi har en målepind her. Og det vil sige, at heroppe fra toppen af, og så ned til det her område her, man kunne have fedtet lidt, og man kunne også have lagt den her, men jeg har så valgt nu at flytte den her ned til. Og så kan vi jo se, jamen, det er jo der, hvor vi nærmest lukker i dag. Man kan også vælge, at man gør det, man lige tager en yderligere trekant ind, så har vi den her, så er vi gået helt op til spidsen af vores horn, vores euforihorn, climatic action, og samme bund, og så skal vi lige have en anden målepind ind på, så ser den sådan der ud. Og her som et lille fishbone, så får I da lige genmap på mit analyseværktøj, det jeg bruger til at lave teknisk analyse på. Og vi er tilbage i samme periode, og så kan I se, at jeg har valgt at lige tage og gå en lille smule længere tilbage også, fordi jeg har indføjet nogle linjer, horisontale linjer, pivottal. Og vi har så her, der hvor vi sætter vores low, der hedder 40 kroner og 30 øre. Og så har vi så et andet tal herovre, der hedder 43 kroner og 5 øre. Og så har vi så det vigtige tal, 45 kroner. Og så springer vi så frem i tid, fordi det vi er interesseret i at se, det er her. Her har vi så vores candle. Det her, det er så ikke en candle, det er en bar. Den har så kun høj, lav og lukkekursen på. Det er, hvad jeg anvender. Og det vi så kan bruge det her til, det er at, jamen, skete der noget specielt på denne her? Fik vi nogle signaler fyret af? Det gjorde vi faktisk ikke. Hvordan var det med volumen, og hvordan ser min MACD ud? Den er begyndt at flade lidt ud. Histogrammet her er svagt stigende. Det her, der var salg, men der var som end også køb. Det var bare ikke nok til, at mit system her ville fyre et signal af. Og der har jo ikke været noget som helst købssignal her. Første gang fik vi noget her, og vi kan da lige prøve at se. Test after shakeout. Det er ikke nok med et. Vi skal have nogle stykker, vi skal have noget bekræftelse, og det har vi ikke fået endnu. Spørgsmålet er, om vi skal hele vejen ned og teste den low, der blev sat på de der 40 kroner og 30 øre. Jeg ved det ikke, men jeg finder faktisk instrumentet yderst interessant, og ja, vi har fået opfyldt targets på nogle descending triangles. Muligvis nærmer vi os et, det man kunne kalde low risk, high reward setup, men normalt så vil man ikke købe endnu, men man vil vente på nogle succesfulde tests, men absolut værd at få ind på listen og holde øje med. Og når vi så på antallet af udlånte aktier, som jo var gået fra 250.000 til 350.000, så er det dog alligevel 100.000, det er steget med. Og tager man en mente Genmaps gennemsnitlige netto omsætning, ja, på et eller andet tidspunkt, så går de vel i gang med at købe tilbage. Man kan så omvendt sige, at Genmap faktisk ikke er særlig hæftigt shortsolgt. Kommer de lige pludselig myllerne ind nu? Svært at sige. Der kan ske det samme, som sker, når markedet sætter en top, at folk de simpelthen i skræk og rædsel for ikke at komme med toget, ryger ud i det, man kalder købs panik, og shortere, det er skam også mennesker, så de kan da sagtens finde på at gå i gang med at shortsælge nu, hvor man jo egentlig burde mene, at nu er vi da faldet nok, men nu går de simpelthen også i panik, og så begynder de at shortsælge instrumentet tæt på en mulig bund. Og til at runde denne uges chart og tanker af med, så har jeg valgt at samle op på et par af de instrumenter, vi har været omkring tidligere. Det er blandt andet Pandora, og der er måske en enkelt eller en håndfuld af jer, som indimellem forvilder jer ind og besøger hjemmesiden, eller sågar følger med på Twitter. Twitterne ville have oplevet et par aktiealarmer, og ja, havde man handlet dem, så havde man tjent sig en god lille pose penge. Der har været to af de såkaldte dead cat bounce i det her instrument.
Den er ekstremt volatil lige for øjeblikket, og de tunge drenge, de trækker tov, så det vil noget. Og ja, her ser vi så på et daily chart, 40 af de her barre, hvor vi kun har høj, lav og luk med på. Og vi kan jo så se, at vi rent faktisk lukker meget tæt på det laveste i dag. PT ser det ud som om, hvad der kan lånes ud, er lånt ud og temmelig sikkert også sprøjtet ud i markedet. MACD'en her begynder at se interessant ud, og det vil sige, at den begynder at ligge op til en anden type af trade end de her dead cat bounces, hvor markedet jo bliver revet rundt i manesien. Det her, det er som sagt et daily chart, og så kan I gøre det, at I leger lidt med faldtak på det her instrument, og det gør man simpelthen ved, at man tager toppen her, så forbinder man den her, og så tager man bunden her, og så forbinder man den her, og så tager man bunden her, og så ved vi ikke rigtigt, hvad den kommer til at sige, men pt. Så ser den jo lidt svagt stigende ud, men altså husk lige på, der er jo også en ny uge på vej, hvor vi starter med at handle på tirsdag, og så kan den jo godt gå længere og længere ned, men faldtakten den siger sådan her, sådan her, og så vil den næste temmelig sikkert blive mindre stejl. Ud på timechartet. Der har vi så her, og det er så 60 timer. Og ja, low her. Og det her, det var noget af en shaker. Det skete inden for meget kort tid, og det var Goldman Sachs, eller i hvert fald fra Goldman Sachs, der blev handlet, og tjo bang, fup, ned, fup, op igen. Og så ellers derudaf, herop, vi løber ind i et område her tilbage, og så første hit, ofte afvist. I kan også se, der ligger et glidende gennemsnit her. Og fra et fejlet forsøg sker der så ofte det, at ja, man brager tilbage, hvilket vi så også har gjort. Smuttet under et pivotal her, og nu ligger vi så hernede, snuser lidt til et Bollinger Band. MACD'en den er rullet over. Men mit bud er, at det MACD'en den vil gøre, det er, at den vil sætte higher lows. Spørgsmålet er så, om vi vil få os en lower low i kursen, og man så kan komme ind her nede omkring. Eller, fordi der ikke er så mange flere af aktierne til udlåns, shorterne simpelthen begynder at dække sig ind nu, og det var der, hvor vi fik den her kraftige nedmarkering i dag. Vi må vente og se. Det vil blive en anden type trade setup, der kommer. Der vil ikke mere være det her dead cat bounce ting i den. I hvert fald ikke på de korte time frames. Vi kan jo så vælge at gå ud og så tage fat i et af de instrumenter, som valgte at gå lidt imod markedet i dag. Og det var jo denne her, vores kære lille Vestas. Og zoomer vi lidt tættere ind på den. Lad os bare gå ned på 40 dage. Her, så fik vi en low og en lower low. Og se, hvordan MACD'en, den så svagt stigende. Og ja, vi var lige op og sige goddag til et pivotal, som ikke ligger her på, men som hedder 148, og der mødte vi så den modstand, man måtte forvente, vi ville møde. Og ja, må dog ikke, at vi vil se noget shopperi her. Og der er jo også meget short i det her instrument, så må dog ikke, at det er jo også en investering fra shorternes side, om de skal blive ved med at sælge og sælge og sælge, i håb om, at de kan presse kursen langt nok ned. De er alle in the money, stort set. Der er også shorter, der er trådt til hernede på bundniveau. Det er ofte amatørerne, men selvfølgelig er der det, lige så vel som der også er folk, der køber på toppen. Og ja, her er vi så lige kastet et blik forbi hjemmesiden, som langsomt vil begynde at skifte karakter og navn og det hele, og det jeg talte om tidligere med de her alarmting, jamen dem havde jeg serveret herinde under porteføljeoptimeringen blandt andet, og så ude på Twitteren. Her havde vi så setup og beskrivelse og det hele. Og ellers så er der vel bare at sige, dette var så den kære short over and out.